Alright, det var så bloggen. Der er ikke så meget smæk på videoen her på det seneste, men det er så bare fordi, at jeg er i gang med kørekort og sådan noget der. Så jeg tænkte faktisk, at jeg vil vlogge, at jeg skal ud på glatbanen her på mandag. Det er lørdag i dag. Jeg skal ud på glatbanen der, og så skal jeg til køreprøve tirsdag. Og så alt afhængig om den her vlog kommer op i det, så om jeg består, fordi god nyhed, hvis den her vlog så op. Men i hvert fald, så ja, så det jeg skal. Og jeg tænkte, jeg vil lave det her video her, så fordi jeg tænkte, når jeg er ude og køre glatbanen, det er sådan 4 timer. Man skal lidt skiftes til at køre og sådan noget der, så jeg får lidt tid i bilen. Jeg regner med til at bare kunne sidde og sådan stort set lave ingenting, fordi der ikke sker så meget. Lige nu er jeg lige i gang med at vaske op, fordi jeg har lavet noget mad i går, så det er selvstændigt og sådan noget flytter hjemmefra, det ikke? Altså, mine forældre, de bor bare lige derovre. Der hvor der er stavser på vinduet. Ej, men det er mega nederen, for jeg er også blevet syg og sådan noget. Eller ikke blevet syg, men jeg er sådan blevet lidt snottet. Da jeg var ude at køre i går, jeg havde den sidste rigtige køretip i går. Der kørte jeg sådan semi-elendigt, men det var også fordi, at jeg lå fucking syg dagen inden. Og så har jeg også, glemte jeg også at få noget vand den dag. Så det skal man huske. Husk at drikke noget vand, hvis I er ude at køre. Der er nok ikke nogen ude til kørekort nu, fordi at, der er ved at være sommerferie. Men i hvert fald, hvis der er sådan ret varmt, så skal I lige huske vand, fordi det er sagt vigtigt at få noget rigtigt. Så jeg skal også til stream nu her, og der skal jeg også bare have fyret. Jeg tror, jeg vil lave sådan en challenge med, at jeg skal fyre sådan 4 liter vand ned i løbet af den tid, jeg streamer. Bare fordi så man i hvert fald fået rigeligt i løbet af dagen. Jeg håber heller ikke, at min streaming forværrer min sygdom, fordi det gjorde den lidt sidste gang, synes jeg. Men jeg håber lidt, at jeg er sådan frisk nok i dag. Jeg skal bare ikke give den for meget gas. Jeg plejer ikke at give den for meget gas nogle gange, men så skal jeg lige holde lidt tilbage i dag. Det som jeg tænker med den vlog her, det er, at jeg lige vil filme det sidste af mit kørekortforløb, fordi der er rigtig mange, der spurgte ind til det her med kørekort her. Og jeg tror faktisk også, det er meget interessant at lave noget om, fordi jeg ved, hvor svært, faktisk hvor stor en udfordring det kan være, at så bare starte med overhovedet at finde en køreskole. Fordi man skal selvfølgelig finde et sted, der er ordentligt til at starte, men der er sådan lidt, nu bor jeg i Aalborg, så der er lidt rygter omkring de forskellige køreskoler der. Jeg hørte, at der er et sted, hvor der er sådan sygt mange, der dumper. Det skal jeg ikke kunne sidde og give navnet på nu, for jeg ved ikke om det er rigtigt. Men i hvert fald, det er sådan lidt en nål i en høstak at så finde en køreskole, fordi man ved jo ikke, hvad der er godt. Man har ikke været ude til kørekortet før, så man ved ikke rigtigt, men det kan kun være venner, der anbefaler det. Så jeg tager i hvert fald mit kørekort hos en, der hedder Kenneth Sand i Aalborg. Han er fucking dygtig. Den kørelærer jeg så kører med, han har sig selv og så en anden på fuldtid til at køre rundt med os, fordi der er så mange elever. Men min kørelærer Birgitte, hun er smadderflink, og hun er også pisse dygtig. Så det er i hvert fald en stor anbefaling herfra. Jeg starter på mit kørekort den 13. maj, og hvis jeg så får taget mit kørekort færdig her, så er jeg så færdig den 2. juli. Så det vil sige, at jeg har taget på en anden måned. Det er ikke noget hurtigt hold, men det er bare fordi, det er slutningen af året. Eller det er ikke slutningen af året, men det er lige op til sommerferien, og de vil gerne nå at gøre os færdige inden sommerferien, fordi hvis de ikke kan det, så skal vi til at have en måned, hvor de har ferie, og vi så skal starte op igen bagefter sammen med sådan lidt sløv på teknikker og sådan noget der. Jeg ved ikke, om det man kan kalde et hurtigt kursus. Det kan man nok godt, men det er ikke officielt noget hurtigt kursus. Kenneths køreskole, den kan jeg i hvert fald godt anbefale, fordi den er sat med Kenneth, han er også fucking griner, der er teori med. Så det er sådan, man sidder ikke og falder søvn i teori, men man vil faktisk gerne følge med, fordi det er både sådan er spændende, som man skal bruge det, samt at han er fandme dygtig til sit stof. Så den kan jeg godt anbefale, hvis man lader sig en køreskole i Aalborg. Den er sgu top notch. Jeg har så betalt en god portion ekstra i forhold til hvad sådan en kørekort normalt koster, men det er så fordi jeg skulle have nogle ekstra timer og sådan noget der, fordi jeg ikke lige var så god i første hug, kan man sige. Så jeg tror jeg endte med at betale omkring 18, 19, 20 kr for kørekortet. Det er meget, men det er fordi vi også skulle op til Løgstør, fordi vi skal nå at kunne gøre det færdigt inden ferien. Så skal vi altså køre jeg ved ikke hvor Løgstør ligger. Jeg tror det ligger syd på derfor at vide. Men Løgstør, der skal vi køre til og så tage kørekortprøven, fordi jeg bor i Aalborg, der skal man normalt tage kørekortprøven. Men den tager vi til Løgstør for, fordi der er ikke nok inden sommerferien. Så der har vi så betalt lidt ekstra, fordi vi skal selvfølgelig bruge en køretime der ned og så en køretime op igen og nogle køretimer i Løgstør. Så vi ligesom kender byen og sådan noget der lidt inden vi skal køre. Så det har vi selvfølgelig betalt 3.000 ekstra for eller sådan noget der måske. Så det skal man også lige have i mente. Det er jo sådan, det er sådan meget særlig omstændighed, fordi at vi er så tæt på sommerferien, så der har vi bare sagt ja til at betale det ekstra der. Så ja. Tænk bare at lave sådan en lille vlog, hvor jeg hygger og snakker lidt. Jeg går under hygger, så hvis I er mega meget til det, så gerne skriv ned i kommentaren, at I allerede nu synes, det er fed vlog, og smid gerne et like. Og husk at subscribe også, fordi det er min sengchannel, der har overhældet min main, så det kan vi ikke have. Husk at hoppe ned og så trykke på den både knap, og så gør den gro. Så ja, jeg skal ud og vaske op, og så skal jeg til at streame. Vi ses. Jeg er blevet færdig med... Fuck, der er blot. Ja, jeg er blevet færdig med at streame, og jeg skal til Løgstør nu, fordi jeg skulle tage kørekort der. Og jeg tænkte sådan at tage det op lige noget tid før, så jeg lige kunne se byen anden og sådan noget der, og sådan lige vide, hvordan vejene var og sådan noget. Så jeg lige sådan er lidt forberedt. Så ja, men vi skal også op til noget video, for jeg skal have lavet en video, eller jeg skal ikke have lavet en video, men jeg vil lave en OnePlus review. Og så tager jeg mit store kamera med, og skal vi også have lavet nogle skud til det. Mor, må jeg ikke køre bilen? Nej, det Nå, det har jeg der med på dag. Ja, okay. Nej, altså hvis den her video kommer ud, så har jeg. Det var også ret fedt at, sådan, at kunne snakke med sådan en fortidstjeks, fordi han ved bare ikke, han har fået kørekort nu. Hvis I ser den her video her, så har han jo. Så skal vi lige have sådan en Tour de Grillbar bøf sandwich der. Eller en rødspætte. Hej fans. Jeg skal i dag på glatbanen. Nu er det et par dage senere. Så det var lækkert, det glæder jeg mig til. Jeg har fået at vide, det er pisse skævt. Så jeg vil lige se, hvor meget mulighed jeg har for at kunne optage derinde i bilen. Jeg sætter nok bare kamera et eller andet sted, hvis der er plads til det. Så så kan I nok se et facecam af mig, der bare fucking snurrer rundt på en eller anden sæbebane. Alright, jeg sidder i bilen lige nu. Vi var lige ude og køre sådan en test, fordi vi sådan skulle køre igennem en sving og sådan noget shit. Det er lidt det, man skal herude. Prøve sådan at mærke, sådan, hvor hårdt det er. Man bliver trukket sådan frem og tilbage i bilen og sådan noget. Og det er sådan ret aggressivt, så jeg kan faktisk ikke stille mit kamera ud nogen sted, uden det falder ud. Så jeg må lige lave noget update undervej, men vi skal til at køre nu, så det bliver...
Det vil jeg ske. Kan vi lige have kørt slalomkørsel og sådan noget ned ad en eller anden, sådan noget stenkast, tror jeg det hedder, når man kommer sådan ud i rabatten. Så nu skal vi til Bamsefis, så det kan jeg i hvert fald ikke filme, fordi så flyver kameraet alle steder hen. Og det gider jeg ikke. Kan vi ud på glatbanen lige nu? Den er derovre, hvis man kan se den. Det kan man nok ikke. Der er nok for lyst. Don't vlog and drive, guys. It's dangerous. Og der. Sidder I godt der? Kan vi lige prøve noget med noget håndbremse? Jeg har ikke rigtig nogen måde for at sætte kamera ordentligt. Jeg skulle tage sådan et stativ med. Men ja. Vi er snart færdige. Vi bare chiller rundt med den glatbane. Ja, det er satme sjovt. Så jeg er der skulle på glatbanen. Det der med håndbremsen der, det er satme skægt. De skal bare ikke køre for hurtigt. Noget 30-35. Hvis vi begynder at køre 40, så begynder det at blive aggressivt. Glæder jeg jer til kørevlogs, ligesom jeg gør. Så er jeg nok med det. Spoiler alert, jeg er 19. Ja, det er fint. Oh. Det kan det skateboard alligevel ikke, det der. Jeg nåede lige at få optaget noget og sådan noget der. Det håber jeg godt kunne lide. I morgen, der står den på køreprøve, og jeg skal allerede fra... Vi kører fra sådan et prøvested ind i Aalborg. Der kører vi fra kl. 11, og så skal vi til Løgstør og køre. Og der skiftes mig og en anden, som skal tage kørekort i Løgstør. Vi skiftes lidt til sådan at køre derop. Det er nice. Jeg skal bare hjem nu. Han har madpakket. Jeg skal faktisk ud til Kulture, fordi jeg skal købe en gimbal. Så den skal jeg lige ud og afhente. Eller skal lige bestille den først, og så skal jeg afhente den. Fordi det ligger nemlig i nærheden af, hvor jeg bor. Mega smart. Og så får man bare... Jeg får bare ikke spons af Kulshop. Ligesom. Ligesom IQ Gade, eller ej, Johnny Gade, ej, fjollet sagt og sådan noget. Åh, mand. I dag er det dagen. Jeg er lige stået op, bad, og jeg skal have noget fornuftigt morgenmad, fordi jeg skal koncentrere mig. Så skal jeg være klar til at fokus, når jeg skal ud og køre. Bare først kl. 15, jeg skal køre, men jeg skal allerede køre op til selve prøvestedet kl. 11, fordi det er en, der skal op før mig. Og så skal vi også have lidt tid til at køre rundt op i Løgstør og sådan noget der. Så ja, jeg skal egentlig bare i bad nu. Jeg er klar til at fyre nogle vers, hjertet ryger over 100. Jeg ved, du er så flot. Hold din kæft, jeg ved det godt. Alright, jeg står lige nu i venterummet. Der er en anden derude og kører for mig, fordi vi var to, der kørte op. Så ja, jeg sidder lige og venter, og jeg er sådan smånervøs. Jeg har fået noget mad nu, og noget drik, det skal man satme huske inden, fordi ellers så kan man miste fokus og noget der. Så husk, mad og drik inden, også når I bare ude og køre normalt, hvis I ikke er med til kørekort eller skal til det. Så er det altså godt tip lige at få noget vand i hvert fald, så må man godt få start i hvert fald. Gamers! We did it, gamers! Yes! Fuck, det er lækkert, mand. Det var ikke så svært igen, som jeg regnede med. Der var lige nu en gang, hvor jeg lige kom til at køre på en kantsten. Det var lidt nederen. Og så var der altså lige noget med noget fartzone, jeg også lige overså, fordi det var sådan en 30 zone, som jeg ikke lige sådan helt så, når sluttede. Men den sluttede så ret sent, så jeg kørte sådan lidt hurtigt et sted. Men det var der, man. Og så siger han også, der er lidt med gearne, men det er også fordi, vi er i et sted, hvor der er rigtig mange bakker. Så det der med gearne her, det er lidt mere en vigtighed end så mange andre steder, fordi du kan ikke rigtig være oppe i så højt et gear på en bakke og sådan noget der. Så det, men ja. Jeg har kortet nu, mand. Det er lækkert. Alright, gamers. Jeg har lige fået mig en Soda Pops. Den er været fra Subway. Den har jeg nemlig et samarbejde med, så tak til dem. Det er reklame og sådan noget der. Men ja, jeg er på vej hjem lige nu. Mine forældre, de har ønsket mig tillykke og alt det fis der. Jeg har lige sagt farvel til min kørelærer Birgitte, som åbenbart havde sådan en af de sidste dage som kørelærer. Alright, jeg er lige kommet hjem, guys, as you can see. Og jeg er sgu lettet. Jeg er glad og alt det fis der, man er efter en køreprøve. Jeg må sige, at teoriprøven, for lige at opsummere hurtigt, den var sgu meget. Det var den, jeg fik mindst fejl i alle mine prøver, så den var faktisk sådan rimelig. Det er nemt. Jeg ved ikke om jeg fik nem prøve, hvad det var, men der var ikke så mange der fik fejl til den prøve heller. Jeg tror også. De fleste bestod den, så jeg tror det var en nem prøve. Jeg kan være heldig, jeg ved det ikke. Køreprøven her, der kørte jeg også et sted, hvor der slet ikke var særlig mange biler og sådan noget, for eksempel som Aalborg. Løgstør er en meget lille by, og der skal ikke rigtig så meget der, og de har heller ikke nogen politikreds mere der. Nu har de kun sådan et. Det er kun et sted, hvor du ligesom kan tage kørekortet, hvor der er sagkyndige og sådan noget. Så det var ikke den sværeste by at køre i, synes jeg selv, men der var en masse små ting, som der ikke er i sådan noget store by, for eksempel der var mange højere vigepligter og sådan lidt af hver. Så ja, og så er der også sådan mange sådan meget mange lokale fartgrænser og sådan noget der. Så men ja, det var sgu også det var meget fint. Nu kan jeg så selvfølgelig sige, det var nemt, fordi nu har jeg fået kortet, men jeg synes, min mavefornemmelse der kørte, det var egentlig ikke så meget problematisk. Eller der var ikke så meget problem med den. Jeg havde det eneste jeg havde, jeg tror der var lige et par gange, hvor jeg sådan var lidt
det her, det kommer han til at tage med eller sådan noget der. Og der var, hvor jeg ramte en kantsten på et tidspunkt, det skal man lade være med. Og så var der også et, hvor det var, at jeg kørte i en 30-zone, men jeg kunne ikke rigtig sådan fornemme, hvornår den der 30-zone den sluttede. Så jeg var sådan lidt, hvor jeg havde fornemmet, at den sådan nok var slut. Så kørte jeg i hvert fald lige en tak hurtigere, end hvad jeg burde, og så ser jeg sådan lidt længere frem. Okay, den slutter nu. Fuck. Så jeg tænkte sådan, det vil jeg nævne for ham efter prøven, men han sagde bare, vi holdt ind. Og så det første, han sagde, du har fået kortet. Og så nåede jeg engang at nævne det, og så fik han aldrig at vide, så det var fint nok. I hvert fald guys, hvis I godt kunne lide den video her, meget gerne smide et like. Og hvis det er, I gerne vil have nogle flere videoer, hvor jeg kører bil og sådan noget der. Selvfølgelig, don't man skal ligesom køre en tøjl og sådan noget der. Men hvis I ser nogle bilvideoer i fremtiden og sådan noget der, så husk at smide et kæmpe like og gerne skrive en kommentar ned under. Og endnu en gang skud til Kids, Kandidatens Køreskole, for at give mig et vanvittigt lækkert forløb. Og hurtigt forløb også. Jeg vil gerne have det lavet færdigt inden sommerferien, skrev jeg i mailen, og det fik vi. Kinda inden sommerferien. Den er i hvert fald lige startet, så det er lækkert. Nu skal jeg bare nyde min sommerferie. Februar kommer i morgen. Februar, you know. Eller han kommer faktisk i dag. Han kommer i dag, og det bliver fucking lækkert. Guys, vi ses i min næste video. Tak fordi I så med. Hey.